Her på havnen har man et projekt. Her forsøger man at få folk til at bruge den her del af byen, inden der egentlig er en by. Og det gør man med en lang række forskellige aktiviteter, hvor man prøver at trække livet herned. Blandt andet de her bøjer, som man kan få lov at svinge sig i og hoppe rundt i. Man kan sige, at det man gør, er, at man bruger gamification eller nudging til at få folk til at komme ned og have aktivitet, hvor de ellers ikke ville have aktivitet. Vi kender det også andre steder fra. Vi kender det fra burgerkæden for eksempel, som prøver at få folk til at købe flere burgere ved at lave et lille spil, hvor man skal samle point sammen, og når man har samlet point nok, så kan man få en gratis burger. Eller små apps, hvor man skal spille matematikspil og skyder balloner ned, og måske løser et enkelt matematikstykke undervejs, og på den måde bliver motiveret måske til at lave matematik eller lave andre ting. Gamification handler altså om at lægge spilelementer ind på ting, hvor spilelementer egentlig ikke hører til. Vi prøver at gøre det hele til en leg. Vi prøver at gøre det til en leg og motionere, så vi slet ikke kan lade være. Man kan sige, at problematikken med gamification er jo, at den manipulerer en lille smule med os og prøver at få os til at gøre noget, som vi ellers ikke ville have gjort. Så hvis vi skal arbejde med gamification og nudging som en kompetence, jamen så skal vi måske forsøge at komme bagom den. For eksempel ved selv at lave gamification-projekter. Det kunne være hernede, hvor vi forsøgte at få folk til at bruge området, eller det kunne være projekter andre steder rundt omkring i byen. Vi skal altid huske at spørge os selv i hvert fald, om dem vi inviterer indenfor, de har haft friheden til at sige nej og undslå sig fra at være med.